I en række programmer kigger vi inden for hos Danmission i Svenstrup. Kan jeg sætte op til disken for dig? Ja, tak. Det gør jeg. En hel villa kan du få en genbrug. Du kan både blive konfirmeret, og du kan blive gift ved nogenlunde leveringsdygtig i det hele. I det her afsnit møder vi Alma i porcelæn, som er den, der tjener mest ind til butikken. Her er så også for eksempel muselmale. Det kan man faktisk altid selv. Der er masser at lave i elafdelingen. Det var en bær, der var ude af funktion. Der skal bygges. Ah, det bliver jo godt, det der. Du følger næsten spejl. Der skal ordnes stoffer. Det er også en børn igen. Og så er Else fra kunstafdelingen på jagt efter en skat. Der står en spændende en ude på lageret, som kunne måske være en rigtig jorden. Det der? Jamen, Johnny er leder af butikken. Ja, 125. Velbegang. Det blev solgt, det gik hurtigt, ja. Det gjorde det. Så jeg bærer det lige herop, og så kommer de herop og ordner det. Et stykke bord til 125. Når de kommer, skal de have hjælp til at have det med ud i bilen, så kalder du bare lige på mig. Den koster 450. Der går jeg alene her. Det er Johnny, der bestemmer priserne. Den ligger der. Så er jeg fri for cigaret ind på kontoret og alt det der. Så har jeg den stående her. Så kan jeg gøre det for mobilen. Så det er dejligt smart og nemt. Johnny er invalide pensionist og var med til at starte Danmissionsbutikken, fordi han manglede noget at rive i. Jamen, det betyder rigtig meget. Det giver mig noget liv i tilværelsen faktisk, ikke også? Jeg elsker det, og jeg kan godt lide det, fordi mine piger, jeg har to døtre, som har haft nogle store genbrugsbutikker her i Aalborg og omegn. Dem hjælper jeg meget, så jeg ligesom, vil jeg sige, var lidt inden for det der, ikke også? Og altid godt kunne lide det. Og så, jeg har noget at stå op til om morgenen. Det er nok det vigtigste. I porcelænsafdelingen huser Alma. Hun har styr på værdien af glas, fajance, køkkenting, porcelæn og isenkram. Det handler om at spotte det, der er noget værd. Og den her, den solgte vi de to af i går, så den ved jeg, hvad det kostede. Så den behøver jeg ikke bruge mere tid på. Så har vi sådan et par fine papegøjer. Dem må vi kan få en tur for. Så de kan lige få lov at bo her indtil videre. 25 så. Jeg har en dame, der hjælper mig 2-3 timer om mandagen, men ellers så får jeg lov at hygge mig ene. Alma gør en dyd ud af at kende de gode mærker. Det er dem, der hedder Hamlet. Det er også nogle Holmegård har lavet i sin tid. De går altid godt. Så som regel så er huller der at fylde i. Ellers kan det godt komme til at knive lidt med pladsen. Jeg prøver at finde hul sådan cirka, hvor det hører hjemme. Hvis det kan lade sig gøre. Flødekande. Den er herinde. Almindelig billigt hyacintglas. Jamen det er fordi, jeg altid er vildt med loppemarkedet. Og så har jeg sagt, når jeg var færdig med at arbejde en gang, så skulle jeg arbejde i en genbrugsbutik. Og det er så gjort i, så længe den her har været. Så man må jo brænde lidt for på en eller anden måde. Det er altid sjovt at se, hvad der kommer frem af gemmeren. Skal du have hjælp, Henning? Almas mand Henning er også med. Han er butikkens alt mulig mand. Ja. Jamen, det kan du bare gøre.
Hvis du tager en halv meter hver plade, så tror jeg, det passer. Det er sådan en meter. Ja, ikke godt. Fordi så kommer vi ind i det, prøver. Ja. Vi kan holde os inden for brændstreger. Ja, det tror jeg vil være rigtig fint. Henning skal have sat nogle podier til. Det tror jeg vil være rigtig fint. Men der er et problem. Fint. Du står til en røv. Skal det være nu? Ja, for du har solgt begge rundstreger. Hej det. Dem, de smidte ud i skuer, dem prøver at sætte ind der, så har de solgt dem begge to, både den nye og den hele. Nej, det kan ikke passe. Der må være en derude. Ja, her, det er den gamle en. Det er en, der næsten ingen klinger tilbage på. Jamen, det er, vi får så meget håndværktøj ind, og han er så glad for værktøj, ham der, så det er helt grusigt. Så det sætter vi bare ud. Men så var der nogen en dag, de skulle købe en masse save, så har jeg altså så solgt dem alle sammen. Så, men der kommer en igen. Så må Henning jo i gang med den gamle fugtsvans. Skal jeg komme over og holde? Ah, det bliver jo godt det der. Du følger næsten stejl. Det er lige ved utroligt, hvad en smed kan. Af Guds nåde. Ved du hvad, jeg synes ikke, vi skal tage mere. Du er inden for... Okay. Ikke også? Du får din vilje, ja. Hvor her er han for fred. Jamen, jeg synes, det er fint nok, det der. Afstanden derovre til passer også godt, når ja. Kører lidt. Ja, det ser rimelig lige ud. Så skub den her lidt længere. Skal jeg tage den derovre? Så giver vi den lige et skru. Ja. Fordi så går vi, når den så skruer fast her, så... Det er meningen, det skal være nu her til bøger. Sammen med det bord her, det bliver flyttet alt porcelænet, og så bliver det lavet om til bøger. Og det er meningen, det skal de hele vejen her. Vi kører sådan en bogkampagne fra på fredag med bøger. Det havde vi sidste år omkring sommerferien. Der kørte vi også sådan en bog. Det var fantastisk. Vi solgte simpelthen så mange bøger. Så nu vil vi prøve at gentage det. Så har jeg 23,5. Den er med herovre. Henning er selvstændig beslagsmed og tager stadig ud og skur heste. Jeg har faktisk kun om onsdagen, og de dage, hvor jeg har tid. Men samtidig så er jeg her hver dag, andre tider så er jeg kun, fordi jeg har jo det, hvis jeg bliver kaldt ud til arbejde, så skal jeg bare afsted. Hvis der er nogen, der skal skrue hest om morgenen eller om aftenen og sådan noget, så kører jeg bare. Og mere arbejde har jeg her. Men om onsdagen, så er det min arbejdsdag normalt. Men det er godt, at jeg er døv på det ene, og jeg vil ikke høre på det andet. Og så skiller du begge øjne, ikke? Ja. Det er jeg ikke ser på udvejen, det ser jeg på hjemmevejen. I kunstafdelingen får Else overblik og styr på malerier og billeder. Altså, jeg starter altid med at gøre tingene klar herude i butikken. Sådan, jeg kommer jo som regel ved tidtiden, og så åbner vi kl. 11. Jeg skal have fundet et billede der. Det er sådan set... jamen, det er jo egentlig ikke ret meget. Der har også været... Ja, og her skal det laves lidt om. Jeg skal have ryddet op i denne der. Og så skal jeg ud og tømme det bur med nye billeder. Det er sådan en anden sortering af alt muligt, som sælges meget billigt. Ja, der bliver solgt nogle billeder hver uge, og der skal så nogle nye billeder ind der. Og det skal helst passe sammen, så det også ser lidt spændende ud. Og så kigger jeg også lige derovre på maleriafdelingen og finder nogle malerier, hvis der er nogle tomme pladser derovre. Vi sælger ikke så mange af de gamle malerier. Vi sælger mest hernede i den moderne afdeling. Så vi har jo ikke haft nogen Rembrandter endnu. Nede de to nederste linjer her sælger godt, fordi det er meget alsidigt. Alt mellem himmel og jord kommer ind her. Og så forsøger jeg at sætte det op, så det ser lidt attraktivt ud. Jamen, jeg tror for eksempel, at godt jeg vil sætte det her ud, fordi det skal så ikke stå på den tomme plads. Men jeg har sådan et hjørne, hvor jeg sætter... Hvor jeg typisk sætter så nogle af de store prangende billeder, fordi jeg ved, eller tror, at det er noget, som bliver solgt hurtigt. Regner med, at hvis vi sætter det til salg i dag, så er det væk, i hvert fald i morgen.
Men indimellem dukker der også noget op, der måske er noget værd. Der står en spændende en ude på lageret, som kunne måske være en rigtig jorn. Men det er fordi, den er, det, jeg kan se, det er ikke nogen reproduktion. Og det ligner jorden. I el-afdelingen er der også en masse, der skal tjekkes og ordnes. Nu ser vi, at vi kan få lidt ind. Der kan blive solgt. Nej, den duer sgu ikke. Det var en pære, der var ude af funktion her. Ja, vi laver el-artikler, lamper, fjernsyn, og radio og computer og hvad ellers. Alt med elektricitet. Vi gør tingene rene og prøver dem af, om de virker. Poul Erik kommer helt fra Saltum for at være med. Jeg synes, jeg godt kunne få tid til at lave lidt sådan socialt. Og så også for, så giver jeg også penge til et godt formål. Og så kommer man ud og er lidt sammen med andre mennesker og gør lidt gavn på den måde. Når først man bliver pensionist, så skal man finde ud af at bruge tiden til på bedst mulig måde. Der har jeg sådan en lille fjernsyn. Man ser det afspiller, som jeg skal se, om virker. Vi sætter ikke noget ind, hvis ikke det afprøver og virker og gør det rent. Så. Der er måske ikke noget strøm på. Der står jo rigtig mange ting rundt omkring. Vi får rigtig meget el ind. Altså alt forskellige, mange lamper. Vi får en del fjernsyn og meget. Mange radioer, men lamper og så en masse køkkenudstyr. Alt hvad der hedder kaffemaskiner, vandkedler, brødmaskiner, vaffeljern og alt sådan noget. Det ryger også ind, og det sælger faktisk rigtig meget. Så snart vi er inde i forretning, så bliver faktisk solgt. Så. Men bare vi er sikre på, at det duer, og det virker, så er jeg faktisk hurtigt inde. Det skal også være rent, ja. Det er vigtigt, at det får lige en omgang med en klud, og så det ikke er støv. Og ja, det er meget hyggeligt, altså. Og det er sjovt, når ting de lykkes, som man får ind. Og nogle ting, man tænker på, at det får man aldrig gjort rent, men så går jeg alligevel. Og man oplever også, at der kommer mange ting ind, som så ikke duer til noget, men det må man jo så bare skille sig af med. Så ser vi, om vi kan finde en plads til dem. Så har jeg lige sådan et par tre stager her, men det er ikke nogen, der er så vildt spændende. Så de får lige en 15'er. Det her det er mere sådan nogle pynteting og ting til dekoration og så videre. Og det der, det er sådan set bare bord, der skal væk. Vi har haft midlertidigt, så det skal jeg have fordelt. Alma holder styr på fajancen og porcelænet. Den første podie der, det er det lidt dyrere stel og lige standen. Når er nummer to, det er fra dengang, det er jo rigtig moderne med Zelandia. Stil. Jeg har en værdi nu, fordi man kan slet ikke få mere. Jeg har ikke kunnet i flere år. Så det er rart, at jeg kan supplere. Jeg kan se, at der er blevet hul, så der er jo så gået et eller andet der. Er det lidt dyrere. Og der er gode penge at have styr på mærkerne. Her er så også for eksempel muselmale. Det kan man faktisk altid selv. Det er rigtig populært, eller i det hele taget noget med blåt på. Og sådan en, ikke? Der kan man godt stå og tænke, at det er bare en almindelig en, som man ser mærker under, ikke? For det ligner jo bare en almindelig hvid tallerken og lige sådan dem der, ikke? Man skal i hvert fald se sig for, fordi vi har mange af de der daglige tallerkener der koster, og nu koster den 15, men mange af dem lige koster en 10'er. Eller 5, ikke? Og jamen, så har jeg forslaget heller ikke lige, når man ser den tallerken, vel? Så en gang imellem, så bliver man lidt overrasket, når man får en vægt. Og ved det her bord,
Der har vi alle de almindelige dagligdagskopper, som vi så sælger for 3 kroner med underkop. Og så har vi dessertklærkene til 3. Og det her over, det er bare de sådan mere almindelige dagligdagsglas, der er her. Dem, der sådan er lidt mere værd, de har, dem har vi over i glasmontrene. Herover der har vi de lidt pænere ting, som tager sig pænt ud her i montrene. Og dem der, det er nogen, der hedder Nordmand. Alma ved, hvad det skal koste. Ja, så er vores lidt dyre isspand og kaffekander og stempelkander og de ting, som også er lidt værd, sådan for at holde det madskilt. Den koster 350, og det er også en af de bedre. Det er en nuance. Sådan en her, den synes man måske heller ikke lige er så meget. Men den koster faktisk 500 for ny. Og den her, det er en EB Erik Bakker. Og den koster også omkring 600-700 for ny af Eva Solo. Og Le Crochet, de er også fine. De er også populære. Og så har vi de her fra Knapstrup. Og hun kan lide jagten. Det er rigtig spændende at se, om hvad der gemmer sig. Om det bare er kedelige hvide kopper, eller det er guld. Men en gang imellem kommer noget guld. Vi har haft en terrins fra Aluminia, som vi fik 1.500 for. Så det kan man ikke sige enten, det er flot. Og vi har haft nogle rømerglas, som vi også fik 1.500 for 6. Og vi har også haft nogle rigtig dyre glas til. Vi har haft sådan et af de der frimurerglas til, jeg tror det var 750, at det skulle koste. Så det kommer jo virkelig ting imellem, man skal have spottet. Og Almas øje giver så mange penge i kassen, at ens afdeling er den, der sælger mest i butikken. Den her, den skal lige have en ekstra omgang. Det er helt afgjort. Det er næsten det, vi sælger mest af. Vi har sådan lidt konkurrence med møblerne, men de fleste af, så vinder vi. Så det er bare fint. Ja, nu er december, der vi går tilbage til juni måned, der starter vi på det her. Johnny kan se det seneste halve år. Nu regner den på arbejde. På telefonen. Ja, det er den tager jo tilbage til juni måned. Der har Alma solgt 24.000 enheder i porcelæn. Det er cirka 500.000. Det er meget. I tekstilafdelingen. Der kommer en også, den skal også vaske. Vælter Bente sig i stoffer. Ja, jeg ordner sengetøj, dyner og hovedpuder og symaskiner og stof, fiskestykker, håndklæder, alt sådan noget inden for løs tekstil. Puder, bøntepuder. Jo, og nu står jeg lige med en dyne her, og den er nyvasket og ren. Vi har lige fået den ind for 50 kroner. Du kan ikke forlange det bedre eller billigere. Det er dun dyne. Nordisk fjer. Hønder, den er med mig i dag. Det kan også se, så er der sådan nogle pavillon til. De skal også lige gemmes her til sommer. Og så er der noget sengetøj, det skal vi lige have vasket. Så bliver det strøgen og rullet. Og så bliver det solgt. Og 25 kroner for et dynebetræk med hovedpude. Og så er det i orden, og det er rent. Det er billigt. Meget billigt. Men det er det meste af det, vi sælger her. Folk, de skulle gå noget mere ind og købe sådan noget. Der er tit nogle helt nye dynetræk. Og så har vi stof. Vi har en helt reol i stof. Hvis folk, de bare begynde at sy noget mere. Så. Og det koster næsten ikke noget. Det er noget, vi får ind fra rester fra fabrikker og forretninger. Jamen altså, det er sikkert et flot stykke, vi har fået ind i går. Det er da flot. Stort stykke, det kommer nok til at koste 20 kroner. Kæmpe stykke. Man får et flot sengetæppe nu af. Jeg skal lige have lavet målt det. Sådan noget. Men det er enormt stort. Det er nok 20 kroner, ja. Det er godt betalt at gå ud. Det er åndssvagt ikke at gøre det.
Jeg kunne ikke drømme om at gå ud og købe noget sengetøj. Men jeg kan få sådan et flot sæt herinde. Nej, det kunne jeg ikke. Det er et håndklæde her. Det skal ikke ind, for det er ikke pænt her. Det ryger til Vejle, og det får vi lidt penge for. Så kigger de på, at der noget bliver lavet til tæpper, og noget bliver sendt længere sydpå. Så, og så har jeg et rigtig flot badehåndklæde, som bliver solgt til 20 kroner. Nej, det skal heller ikke til stedet, fordi det er stykker. Det ryger også til Vejle. Ja. Ligesom de andre handler det om at holde sig i gang. Hold op med arbejde, ikke? Og så skal jeg have tiden til at gå ind imellem. Jeg har hus og have og camping. Og jeg har nok at lave egentlig. Men jeg kan godt lide at komme ud og så lave sådan noget som det her. Det synes jeg er meget fedt. Så bestemmer jeg jo selv tiden. Sådan er bare. Men den er faktisk rigtig flot. Når den så bliver vasket og bliver strøgen, så er den rigtig flot. Den der, det er sådan en fra Holland. Den skal nok ud. Den er møgbeskidt. Det gør vi heller ikke med den her. Så kan du se der. Det er rustpletter, der er på. Det er synd. Det lugter mukken, det her. Så kommer noget her. Kommer ind til broderier. Der er en plet på, den kan jeg ikke få af. Det kan jeg så godt sige. Lige en sådan noget kaffeværk, det er ikke til at få af. Den er flot, den her. Der er også en her. Den lugter. Det skal vaskes. Det er fordi, nogle gange så ligger det jo i nogle sække, ikke? Og så er de jo våd. Meget vådt. Det er der også noget på her. Det er synd. Det handler om at have noget at lave og gå og kigge til, og måske også komme ud og se og snakke med nogle andre og se noget andet, ikke også? Den anden tvivl, der er på, at vi får ren, det er også sådan en børn i en. Altså, hvis jeg ikke var her, så var jeg et andet sted og lave noget. Ikke også? Altså, vi får jo ikke noget for det. Så er vi ikke. Det er, at vi kan være heldige og så finde et eller andet, vi godt kunne bruge selv. Så går vi op og tager på kassen. Altså, vi må ikke tage noget med herindefra. Det skal ud i forretningen først. Vi prøver bare. Der er ikke andet at gøre, så vi kan se os, og så kommer til Vejle, så får vi lidt ud af den vej. Den lugter også. Mukken. Ja. Johnny er også på stoffer. Skal vi have fundet noget stof til det der? Ja, men så skal vi male. Nej, det skal vi ikke. Det er jo godt. Men hvad stof skal vi have? Og hvad farve skal vi have? Skal vi det, have det er lige meget med farven. Nej, hvad er det lige meget? Alma, tager du diskussionen med ham, eller? Henning er nok gift med Alma i porcelæn. I er meget, I skal ordne, når I kommer hjem, I to. Men her i butikken er det mere Johnny, han hakker på. Vi kan vippe den over på siden. Nej. Jo, og omvendt. For den når ikke helt over, hvis den når kun fra midten, og så. Skal vi ikke lige prøve bare at vippe den? Lad mig falde det der med at prøve. Nej. Jeg ser, at nu skal til at vælge det hele nye. Nu har jeg alt helt lavet det her. Jamen, jeg går da ud fra, at du har lavet det, så det kan holde. Nej. Så må du jo lave det om. Ja, det kan man altid gøre. Det er ikke rigtigt, Alma. Nu skal du have det gjort. Nu skal du ikke bænde rangen ud af det, ikke også? Nej, men du er også der, hvor jeg lige vendte om. Det er falden på den side der. Sådan. Det er lidt for langt ned her. Ja, det er tydeligt, fordi det er mig, der har gjort det, ikke også? Jo. Sådan. Så sover lidt for højt op, så lidt for langt ned, og så er lidt for langt i den ene, og kort i den anden. Har du hentet her eftermaskinen? Den ligger ude i computeren. Det er fantastisk. Det kan godt være lidt svært nogle gange, der kommer nogle nye, de lige sådan, du skal se os lidt an, ikke? For det lærer vores tone at kende og sådan noget, ikke? Også vores humor. Men altså, hvis vi ikke går og driller en anden lidt, så er det ikke til at holde ud. Så der har vi det rigtig godt, det har vi. Jeg prøver lige at svare den, så skal jeg lige prøve at tænke mig om. Ja, det er Johnny. Hallo. Nå, der. Jeg kan godt lige prøve at gå og kigge efter. Ja. Har du set nogle af de hylder her? Det er stigereoler. Det er stigereoler. De har haft nogle. Tror du, du har nogle derude? Nu kigger. Det var dejligt, at du kom. Så fik vi en til, så han kunne løbe lidt. Ja, det er godt. Jeg tror nok, jeg ved, hvor den står. Hvis jeg nu husker rigtigt. Se en gang. Else leder efter det billede, hun håber af en jorden. Eller er det ikke her, jeg har sat den? Bum, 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 bum. Lad mig se.
den buler lidt. Den er faktisk i dårlig stand. Jeg har ikke haft det ude i forretningen, og jeg satte det også til side, fordi at jeg selv var interesseret i det. Fordi hvis ikke der var nogen autograf på det, så kunne jeg jo selv få det billigt. Nå, der har måske allerede været en at stjæle det. Det var ikke så stort. Hvad har jeg egentlig gjort ved det? Men det er forsvundet for hende. Jeg har så meget at holde styr på, at når jeg så skal finde et bestemt billede, så er det ikke altid, at det lykkes. For Johnny betyder butikken en hel del. Jeg har fået en tilværelse, synes jeg, som er bedre. Førhen har jeg været plaget meget af sygdom. I starten af 80'erne, der blev jeg opereret i ryggen. Jeg rejste som rejsemontør for industrianlæg. Og der havde vi meget tung løft, så jeg fik ødelagt ryggen og blev opereret, som sagt, 3 gange i ryggen, ikke også? Så til sidst så måtte jeg simpelthen opgive at komme på arbejdsmarkedet. Og dengang fik man bare pension. Og det har jeg så gået hjemme i mange år. Så begyndte jeg så her, som konen fandt det her til mig. Og så har jeg faktisk fået det godt med ryggen. Altså selvfølgelig kan jeg da mærke det, men jeg kender symptomerne og ved, hvornår jeg skal holde igen. Men jeg fik et korset, og det er jeg glad for. Og det gør, at jeg kan holde den i gang. Næste gang i genbrugsbutikken. Det ser lidt umuligt ud lige nu, men vi håber. Skal Alma og Henning have styr på fjernlageret. Nu kommer vi frem til guldet her. Så skal vi se på sko. Det er de rigtig fine. Bøger. Det er virkelig færdigt i dag med det der. Der er både CD'er, DVD'er og blade og bøger. Kunne det stå herovre? Og mon Else endelig finder sin jorden. Altså man kan mærke malingen. Hvis det var en reproduktion, så var det jo bare en plan flade. Hold de klynker og klynker og klynker. De ved, hvor gammel det er. Vi tager noget fornuftigt, skal vi.